velkommen til denne podcast, -serie, hvor vi anmelder vandreruter. Denne anmeldelse er af Højlyngstien på Bornholm. Det er en rute på omkring 67 km, som tager os tre dage at komme igennem. Her er den anden episode, der beskriver den første dag på selve ruten, nemlig den fra årstale til Bastemose. det første klip, jeg vil spille for jer her, det var den optagelse, jeg lavede om formiddagen, da vi tog ud på ruten fra Årsdale af. Her kommer den. Vi er her i den ene ende af Højlyngstien på Bornholm. Dagens vandretappe, jamen den går fra Årsdale til Bastemose. Mose. Det er en distance på cirka 20 km plus minus. Og det kan da også godt være, at hvis vi har gode ben, at vi så går lidt, lidt ekstra og går videre til den næste shelter. Men det er meningen, at vi skal sove i shelter. Det er ved Bastemose. Før det, der skal vi igennem Paradisbakkerne, og så videre til Ølene, før vi så netop ankommer til til shelteren ved Bastemose. Baste Baste nu er der lidt, du kan klippe i, Kasper. Held og lykke med det. Som I nok kunne høre her, så kan det være ret svært at huske, om det hedder Bastemose eller Basteholm. Men det hedder altså Mose. Og noget af det, jeg ikke fik sagt i det her lydklip, jamen det var, at vi før ankomsten til Oversdale havde gået 7 km langs kysten fra Næksø af, som var rigtig, rigtig flot, men som selvfølgelig gjorde, at sandsynligheden for at have gode ben blev minimeret ganske, ganske betydeligt. Nu tænker jeg, at I skal høre det klip, jeg optog om aftenen, da vi kom frem til shelteren. og så bagefter så vil jeg lige kommentere på, på hele dagsetappen som helhed. Ja, nu er vi så kommet frem til Lindebær Shelteren. lige før Bastemose, og det har været en, det har været en helt vildt dejlig dag. Der jeg har blæst lidt. Men ellers har det simpelthen været så skønt at være ude og gå. Vi gik øh, fra Årsdale af. Og så startede vi ud med 2,5-3 km på noget landevej. På noget asfalt. Så kommer man ind til, til skovgrænsen. Og der er simpelthen sådan et, et radiotårn af en art. Og lige der på parkeringspladsen, der er der et toilet. Og noget vand. Det er det første, eller det sidste stykke i lang tid, hvor der er noget vand. Så hvis man er der så følge lige på, før man går ind i, i paradisbakkerne. I paradisbakkerne, altså der var virkelig, virkelig flot. Det var lidt kuperet, der var lidt sten, men altså det var virkelig, virkelig flot. Vi gik lidt, lidt længere, let efter en bænk, hvor vi kunne sidde og spise en lille, en lille snack og måske holde lidt frokost. Men det kom der altså ikke. Så, så der var vi egentlig ret glade for at have sådan et, et skumsæde, vi kunne, vi kunne sidde på. Øhm, og der gik vi godt og grundigt igennem paradisbakkerne, indtil vi kom til gammel, gamle borg. Det er sådan et, et udkigspunkt, hvor der sikkert engang har ligget en borg. Men altså, her var rigtig fint at lige få en, ja, igen en lille sidepause og sidde og nyde udsigten. Efter det, jamen, så, så, kommer man ned på noget landevej igen. Det er ikke øh, så langt, men, men lige efter det stykke med noget landevej, så drejer man tilbage ind mod noget plantage, ind mod noget skov. Og så kommer man ned til Ølende Å. Og der skal altså lige siges, lige der havde vi lidt problemer, eller vi var lidt i tvivl omkring noget af skiltningen. Fordi der var ikke så vanvittig god skiltning. Men efter at have kigget på lidt beskrivelser og lidt tekst, jamen så, så holdt vi til højre. Og det var altså ned mod åen Ølende Å. Og det var rigtigt, fordi den skulle vi... Gå langs, og det er jo i for sig meget hyggeligt. Der er sådan lidt klukken for, for åen, og nogle steder der er den lidt tættere. Men det gjorde altså også, at stien den var, den var relativt våd. Så der var en del gange, hvor vi sådan skulle finde alternative ruter, eller lige kravle lidt over og hoppe lidt over, for ikke at få våde vådefusser. Det gjorde også, at det gik. det gik lidt langsommere her, end det ellers havde gjort. Men det var, det var rigtig, rigtig fint. Så kom vi til noget der hed på kortet hed Grønnevad. Det er nu altså ikke lige noget man kunne se i området, men, men der holdt vi en lille pause. og Det var sådan næsten før, før åen ligesom øhm, sluttede. fordi åen her den, den ender selvfølgelig ude i ølene, øh, hvor der også er et par der og sådan noget, som man kan kan kigge på, hvis man har lyst. Men øh, vi gik øh, vi gik videre mod vores øh, destination. Øhm, og efter det, så kommer man ind i sådan noget, hvad kan man sige, der går man altså fra at have gået på nogle meget snoede, meget kringlede, våde stier, til så at gå på nogle lidt mere lige plantagestier, hvor der er et eller andet okay grus og, og, og nåleunderlag. Øhm, herefter, jamen, så kom vi... Øhm, så kom vi i virkeligheden ind i, i Åkerplantage, øhm, og kom forbi den første legeplads, hvor man kan slå telte op. Den gik vi videre, fordi vi skulle til til en shelterplads. Og så omkring øh, Svinemose, der var den her bisonskov, hvor man øh, kan se nogle bisoner. Vi, vi så ikke rigtig nogen. Vi holdt ellers øh, godt udkig, øh, men der er også nogle øh, fine stier. Øh, et par enkelte steder var lidt våde, men det var ikke noget problem. Men ellers er godt, et godt terræn her. Når du kommer ud igennem Bisonskoven, så er der lige sådan et lille vejsving, hvor du skal lave et lille zigzag. Og ved det zigzag, der var faktisk en vandpost. Så det er det er sindssygt godt, hvis man lige skal fylde op noget vand. Umiddelbart måske mindre end en 600 meter efter den her vandpost, jamen så så kommer man faktisk til den her shelter som vi er på ved ved, ved Lindebjerg som det hedder, lige før Bastemose. Og her er vi nu. Den her etape, den tog os med frokostpause og med hvil og så videre, og så videre. Det tog syv og at gå den her distance. Men det har været, været rigtig, rigtig fint. Paradisbakkerne var super smukke og kuperet med, med, hvad kan man sige, kringlede stier og nogle steder, hvor der var rigtig, rigtig meget vind og så nogle steder, hvor der var helt vindstille. Øleneåen kunne jeg også rigtig godt lide. Der var super flot. Der var altså bare rigtig, rigtig vådt. Så der skulle man passe noget på, hvor man, hvor man gik. Og så er det selvfølgelig altid sjovt at se, at man kan se nogle bisoner i bisonskoven, men det, det, gjorde vi nu altså ikke. Nu sidder vi her ved shelteren. Der er en enkelt shelterplads, som er første mølle. Der er bålsted og skraldespand. Der er ikke noget toilet, men øh, til gengæld er der et myggenet foran, øh, hvad kan man sige, shelteren. Og det tror jeg sådan set er rigtig, rigtig smart, for der er sådan en lille sø eller dam nede foran. Så der kunne jeg sikkert forestille mig, at der var godt med myg. Men jeg tror simpelthen, det var det for dagens etape og dagens beskrivelse af ruten. Så må vi jo se, hvad vi finder på i morgen. Ja, og nu må jeg jo med, med skam i stemmen øh, rette mig selv igen og sige, at det selvfølgelig ikke hedder Ølende Å, men at det hedder Øle Å. Så først og fremmest undskyld for det. Det næste, jeg ikke fik sagt i det her, det var, at den vandpost, jeg nævnte, der var ved zigzagget på kortet, den stod faktisk ikke på kortet, eller stod i noget af det materiale øh, på forhånd, så vi havde fyldt meget mere op i paradisparkerne, fordi vi ikke... I går så han vidste, at der vil komme endnu en vandpost. Så det er en, det er en rar ting lige at have i baghånden, at man altså ved, at der er to vandposter i løbet af dagen, og så behøver man ikke slæbe lige så meget i første omgang. En yderligere kommentar til den shelterplads, vi boede på, var, at der faktisk var udstyr til selv at save og ordne brænde, hvilket var mega, mega nice. Jeg nævnte det ikke umiddelbart i, i selve optagelsen, fordi jeg troede, det var en engangsting, men som vi senere vil finde ud af, så var det faktisk noget, der var noget udstyr, der var tilgængeligt på flere af de her shelterpladser. Det var umiddelbart det, jeg havde at sige om denne etape. Lyt med i næste episode, hvor vi snakker om den dag, vi gik fra Bastemose til den nordlige ende af røgplantage og skulle overnatte i telt der.